Hvor længe er det, vi skal sidde herude og vente? Der er i hvert fald en halv time til, jeg skal være der. Styr du bare selv. Jeg kunne godt drikke en cola. Jeg kunne virkelig overvåge en stripper. Kan du købe en cola til mig? Spørger du mig seriøst om det? Ja. Giver du ikke en cola? Nej. Fandme nej. Altså, jeg skal være derinde i 3 måneder. Du kan sgu da godt lige købe en cola. Ja, du skal være derinde i 3 måneder. Og hvor meget skylder du mig ikke i forvejen? Hvor du skal være hjertens velkommen til at gå ud og købe din egen fucking cola. Jeg forstår bare ikke, hvorfor du skal gøre det til et så stort problem. Det er bare en cola. Ja, præcis. Det er bare en cola, så drop det. Jeg vidste ikke, du er blevet så nær, ikke? Jeg køber ikke flere ting til dig. Hvorfor ikke? Hvis du kan holde dit kæft, så pander jeg dig ind, ikke? Mor havde købt en cola til mig. Far, okay, fint, så køber jeg en fucking cola til dig! Og så er der også på en betingelse. Det er sidste gang, jeg hører fra dig. Jeg gider ikke kimesnød af sagsbehandler, og jeg gider ikke bruge 4 fucking timer på at køre dig til en eller anden lortearrest i Odense. Så bliver den cola det sidste, du nogensinde får af mig. Forstår du det? Forstår du det? Gider du ikke godt lade være? Du græder jo ikke engang rigtigt.